Hej, jeg hedder Thomas Jespersen. Jeg deltager i Euron. Jeg vil i år igen prøve at forsøge at lave et løb her, hvor jeg spiser en rigtig stærk chili, og så filmer jeg turen samtidig, og så lægger jeg den op på YouTube og Facebook bagefter. Sidste år kunne jeg desværre ikke deltage, da jeg fik en skade, men i år har jeg valgt en lidt kortere distance og håber denne gang på at klare det. Og det ved jeg selvfølgelig nok også, jeg skal. Og håber på, at der er en masse, der vil støtte det her. Og så skal I glæde jer til en virkelig sjov video bagefter. I må have en fortsat god jul. Hej hej.